Ja, hej, jeg hedder Mads, og jeg er leder af skoletjenesten herude på Kroppedal Museum. Vi er inde i vores arkæologiske udstilling lige nu, og her har vi rigtig mange rundvisninger for skoler. Vi har blandt andet udgivet noget skolemateriale, som ser sådan her ud, hvor at vi arbejder med vikingetiden blandt andet, men prøver at sætte det ind i sammenhængen med en masse naturvidenskab og en masse matematik. Så de børn og unge, der kommer her og kigger på vores museum, de lærer dels en hel masse om oldtiden her på Vestegnen, samtidig med at de lærer en masse om matematik. Vi er her i vores arkæologiske udstilling, som hedder Finder I noget? Og det er en udstilling, som blev sat op for cirka et års tid siden, hvor at museets arkæologer hver især præsenterede nogle af de genstande, som man har fundet her på Vestegnen i løbet af de sidste 10-15 år. En stor del af udstillingen rummer blandt andet det, der hedder Stubbegård Korsudgravning, som er en gravplads, som blev fundet en lille kilometers penge her fra museet. Blandt andet har vi fundet ham, vi kalder den store viking. En mand, der var næsten 2 meter høj og hærdebred. Han er sjov, fordi vi kan se, at han staver på Gotland, og det kan man gøre på en helt bestemt måde, fordi han har nemlig sådan nogle bestemte ridser i fortænderne. Og det er en kropsudsmykning, som vi specielt kender fra Gotland. Stort set alle fund med den slags fortænder har man fundet på Gotland. Kroppedal Museum er jo også et astronomisk museum. Vi fortæller videnskabshistorie her, og har specielt fokus på Ole Rømer. Og det er fordi, at Ole Rømers gamle observatorium, det ligger ganske tæt herpå. Derfra kan man have et rigtig, rigtig flot udsigt ud over hele Vejle Ådal, og det er selvfølgelig også derfor, at han i sin tid lagde sit observatorium her. Jeg står ved siden af det, der hedder et passageapparat. Det er så at sige en kigger, der står fastmonteret, så den ikke kan bevæge sig, og den kan måle stjernernes vandring hen over himmelbuen. Den er nu ikke fra Ole Rømers tid, den er fra 1872, som der står her på passageapparatet.